Har vi en lille rotte, der er faldet i søvn. Og hvor man falder i søvn henne, ja, det er man i sin højt elskede potteplante. Hvad? Ikke man er sjov i potteplanten. Nå, man er søvnig. Hvad er man så søvnig? Ja. Ja, så må du hellere passe din eftermiddagslur en time eller to mere.